huset på Christianshavn 1970-1977, antal afsnit 84, DVD VHS. Beskrivelse: huset på Christianshavn blev produceret af Nordisk Film for Danmarks Radio i årene 1970-77. Serien beskrev i folkekomediestil et landsbyagtigt fællesskab blandt beboerne i et hus i et hjørne af København. Seriens første instruktør var Ebbe Langberg. Derefter var det henholdsvis Erik Balling og Tom Hedegaard, der instruerede. Serien blev udformet af et forfatterteam bestående af kendte danske forfattere, blandt andet Leif Panduro, Benny Andersen og Lise Nørgaard. Serien var en af dansk TV's hidtil populæreste og med sine 84 episoder også den længste.